I øvrigt i går aftes, nu er jeg ikke så vild med, hvad hedder det, bål og brænde. Jeg synes, det er sådan lidt spild af godt brænde og alt muligt. Jeg synes også, det er lidt uhyggeligt at tage risikoen helt over hele landet. Ja, måske går det galt, måske går det ikke galt. Vanvittig idé, det der. Det er sådan lidt pirateri-agtigt, ikke? Jeg tror også, de fleste udlændinge tænker, hvad fanden har de gang i? Nå, men det er sådan, der er nok nogle generationer efter, der tænker det samme. Jeg lader mærke til, at der kommer desværre ret tit et lægehelikopter herover, ikke? Det er der jo selvfølgelig oversat til, det er noget med alder og så videre. Men jeg lader mærke til, at den gik forbi her, hvor den fløj skråt, eller sidevendt, havde, ikke? Og der var ikke overhovedet ingen vind, så det virkede egentlig lidt underligt. Men jeg stod og filmede den bare for sjov, og så ville jeg egentlig prøve at køre lyden langsomt. Men der var mit indstilling blevet ændret til, at det kunne jeg ikke. Og det er i virkeligheden at jamme mit udstyr, som i forvejen er hacket. Jeg er hacket, ikke? Det er oplyst til politiet, det er oplyst til TDC, der var herude. Altså, jeg har ikke TDC, men de var ude i anden anledning, kan man sige, ikke? Jeg har oplyst det til Esbjerg Kommune, som også er hacket, og så videre. Så når jeg er hacket med det her udstyr, og der er en, der sidder og laver om på ting, jeg siger det bare,